ejer eller leder af en mindre virksomhed, eller står du over for at skulle starte en? Er fakturering, bogføring og regnskab ikke lige dig? Eller sidder du med papirarbejde sent om aftenen efter en lang dags arbejde? Så er der hjælp at hente. Vi hedder HBS. Med os kan du fokusere på det, du er god til. HBS udfører bogføring, moms, regnskabsafslutning og fakturering. Vi tilbyder også debit- og kreditorstyring, klargøring til revisor og meget mere. Så hvis du sidder med ansvaret for en forening eller organisation og gerne vil have styr på økonomien, så kan HBS træde til. Vi sørger for, at du får et overblik, uden at økonomien skal stjæle dit fokus. Så kort sagt, har du brug for en hjælpende hånd til økonomistyring i din virksomhed eller organisation, så kontakt HBS i dag for en uforpligtende snak om dine behov. Vi skræddersyr en løsning, der passer til din situation.